Som underviser igennem 35 år har jeg selvsagt været optaget af begrebet autoritet. Ordet har i manges ører en negativ klang. Autoritet kan give associationer til det afledte ord autoritær. For eksempel går en autoritær børneopdragelse ud på, at børn skal lystre uden forklaring om årsag og hensigt. I det hele taget skal de blot godtage den voksnes anvisninger og meninger. Den form for opdragelse er for længst, og med rette, kastet på skrotbunken. Men er autoritet i sig selv noget negativt? Eller er respekt for autoriteter i virkeligheden forudsætning for, at et samfund og en kultur kan hænge sammen? Og er en respekt for eksempel lærerens autoritet ikke en forudsætning for, at elever og studerende kan tilegne sig kundskaber? I to videoforedrag vil jeg forsøge at stille skarp på autoritetstabet og komme med mit bud på veje frem. Historikeren Henrik Jensen har i en række fremragende bøger identificeret to komplekser i den vestlige civilisations historie. En pligtkultur, som har sine rødder i kristendommen og i den gamle agrare verden, og en rettighedskultur, som dyrker individet. Nu vil jeg opsummere og halvcitere en række af Jensens pointer, der danner en forståelsesramme for autoritetstabet i samfundet og skolen. Rettighedskulturen begynder at spalte sig ud fra et kristent verdensbillede omkring renæssancen. Rettighedskulturen vokser frem som modkultur med oplysningstiden, den franske revolution, romantikken og det 20. århundredes katastrofer. Første verdenskrig blev sat og holdt i gang med en overdosering af pligtkultur. Krigen var urkatastrofen og kilde til den russiske revolution, nazismen og fascismen, hvor pligtkulturen vendte tilbage i perverteret form. Kommunisme og nazisme svømmede lige ind i et autoritetsvakuum og udnyttede det. Verden før var overvejende en verden af pligter. Verden efter var overvejende en verden af rettigheder. Uanset hvor og hvornår man slår ned i de sidste århundreders vestlige kulturhistorie, står de her to kulturer over for hinanden. Og i forskellig omfang er vi alle sammen bærere af kombinationen. En verden af pligter er en verden med autoritet og skyld. Igennem århundreder vævede autoriteten, pligten og skylden folk sammen til et samfund. I dag er rettigheder det dominerende princip i forholdet mellem individ og samfund. Pligten og skylden er ikke rigtig længere til stede. Det kan føles som frihed, men sådan en verden kan ende som en masseverden af manipulerede individer i evig indbyrdes konkurrence. En verden af skuffede rettighedsbærere, af ofre. Et samfund, som kun vil definere sig gennem individuelle rettigheder, kan imidlertid hverken skabe eller fastholde et moralsk fællesskab. Individerne flakser rodløse rundt. Det er først og fremmest gennem pligtfølelsen og ansvarligheden, at samfundet bliver til et samfund og vi til kulturindivider. Så vidt Henrik Jensen. Historikeren Michael Bøs laver en tilsvarende analyse i sin bog Det demente samfund. Her i slår han til lyd for, at historieløsheden efterhånden er så omfattende, også blandt den politiske og kulturelle elite, at der skal råbes op. For uden historisk dannelse bliver man alt for let offer for nyttepolitisk argumentation, for at alting skal være funktionel og alt nyt er godt nyt. Bøsses kritik retter sig dermed også mod den reformpædagogik og kompetenceideologi, som har betydet, at nutidens studerende mangler grundlæggende teoretiske og metodiske færdigheder. De
De studerendes viden er blevet mere overfladisk, og det er blevet sværere at få dem til at sætte sig ind i noget kompliceret. Digitaliseringen og alt for mange skolelederes bevidstløse knæfald for IT har fået spot til skade. Dertil kommer, at den magtfulde pædagogiske elites årelange kolportering af 1. Det skal være lystfyldt at lære, 2. Ligemageriet, populært udtryk, ingen skal lære, hvad ikke alle kan lære. Ja, den cocktail har allerede kostet et par generationer af børn og unge dyrt. De fleste har hverken tilegnet sig solide faglige kundskaber, udholdenhed eller arbejdsdisciplin. Først nu, hvor katastrofen og dannelsestabet er så massivt, har det været muligt at få en vis opbakning fra ledere i uddannelsessystemet og fra politikerne til det synspunkt, at den første forudsætning for en hvilken som helst faglig indlæring er ro i klassen. Men at skabe ro er benhårdt arbejde og fordrer, at læreren magter at tage den blytunge autoritet på sig. Byrden tynger sig grumt, fordi der i stort set hver eneste time skal tages konflikter med eleverne. Elever, der kommer for sent, elever, der ikke har bøger med, elever, der ikke har læst, elever, der er på Facebook eller på iPhone, elever, der udstråler, jeg gider ikke lige nu, elever, der skal på toilettet midt i timen, elever, der... Man kan give nok så mange flere timers dansk undervisning om ugen, uden det rykker så meget som én stavefejl, hvis altså ikke der er ro, mens jeg forklarer forskellen på nød og nød med T, og for og for. Moderniseringsstyrelsen har tydeligvis ikke forstået at tænke logisk i denne sag. Mens der kvidres løs om, hvordan autoritet skal tilbage til lærerne, gør en række beslutningstagere alt, hvad de kan for at underminere den selvsamme autoritet. Det skete ikke mindst ved at indføre en heldagsskole, hvor lærerne skulle være på pinden fra 8 til 16. Sådan skaber man en lønarbejdermentalitet, perfekt til at dræbe den kaldstanke, der er bærende for autoritetsudøvelsen. Vi skal i en helt anden retning, hvis lærerstanden skal genvinde den tabte myndighed. For det første skal det slås fast med syvtommersøm, at det er forældrenes ansvar at gøre deres børn skoleparat. Det er utroligt, at politikere med flere igen og igen kan slippe af sted med at placere aben i form af børneopdragelsen plus undervisningsparatheden plus elevmotivationen. Placere den i institutionerne frem for i familien. For det andet skal læreren støttes i, at skolen er en arbejdsplads. Skolen er hverken varmestue eller værested, og kan derfor ikke løse problemerne med A. utilpassede børn og unge med diagnoser og motivationsproblemer, B. utilpassede indvandrerbørn af forældre, som ikke har pakket kulturkufferten ud, C. at have børn og unge med en lav intelligenskoefficient til de krævede bogligt faglige niveauer. De ikke så boglige skal i stedet være så heldige at blive dygtige håndværkere og varetage andre samfundsnødvendige jobs som parkbetjente, rengøringsassistenter og frugtplukkere. Elever skal deles efter, hvad deres evner rent faktisk rækker til. Og det skal ske hånd i hånd med et opgør om forestillingen, at det er uretfærdigt at dele elever i boglige og ikke boglige. Den tilgang giver kun mening, hvis de ikke boglige af folk med et akademisk snobbekompleks stemples som værende mindre værd på en værdiskala, hvor det at være boglig står højst. Giv mig til hver en tid værdisætningen i en Mathias Tesfayes kloge hænder et forsvar for håndværk og faglighed, frem for det pædagogiske præsteskabs luftkasteller. I min næste video om, hvor autoriteten blev af,
vil jeg præsentere dig for mit lære- og dannelsessyn.